Hej og velkommen. I dag skal vi begynde på denne nye serie af programmeringsguides, jeg gerne vil lave. Og den første omgang programmeringsguide, det bliver med Java programmeringssproget. Det skal nok lave en video om, hvad Java-sproget egentlig er for noget. Men før vi kan komme i gang, så skal vi lige have downloadet nogle ting. Og det første vi skal downloade, det er Eclipse. Det er et programmeringsprogram. Det er et sjovt programmeringsprogram, men det er det altså. Det man kan programmere i, og den er nu. Når man har Linux, så vælger man enten 32 bit eller 34 bit, du kan på hvad for et bit en system kører på. Og hvis man har Windows, så vil der så også stå Windows her. Men jeg har jo ikke Windows, så det gør der ikke. Så når I har downloadet den, så går I lige ind i den mappe her. Har den ind i Dropbox her. Hvor I har downloadet den til. Ikke installeret den, skulle downloade den til. Så højreklikker I den zip-fil i download, og så trykker I udpak. På en så er det så bare extract her, men udpak her, eller så står I Ubuntu, eller tilsvarende i Windows. Så går I herhen i Eclipse, altså den fil, som er den mappe, den har lavet og udpakket til. Så åbner I den, og så er det her så Eclipse-programmet. Den, hvor der bare står Eclipse, med sådan en lille program på. Og så når I har det, så hvis I prøver at starte den op, så vil der bare komme op, at der mangler sådan noget Java plugin noget. Det gør I her. Så søger I lige på Java. Og så installerer I den her øverste en her, så installerer den også den der. Så når I har gjort det, så kan I godt starte den. Så kommer der ikke det der job, så jeg kan fise op. Så kan man sagtens starte den. Det ser så sådan her ud. Og i mellemtiden, mens vi lige venter på den, så kan jeg lige meddele, at jeg vil gerne sige undskyld, fordi jeg ikke lige fik lavet den i går, eller i dag, så her om aftenen her, fordi at jeg har haft det lidt skidt, så det jeg ikke lige kunne gøre. Men ja, så jeg kunne lige nå at lave den her i aften. Og det er så sådan set, hvordan Eclipse det ser ud her. Og så, altså jeg ved ikke, at det ligner, man ikke kan skrive, men det bruger man lige skal oprette sådan noget først. Men det skal jeg nok vise jer alt om. Og det var sådan set det. Og bare roligt, hvis nu I har Windows, så jeg tænker, hvordan skal jeg gøre det? Jeg skal nok linke til en engelsk video. Der er der en engelsk video, hvor der er en, der viser, hvordan man gør det. Jeg skal nok have selv lavet video her, om ikke så lang tid. Men hvis I nu ikke kan vende, så kan I bare tage den der engelske. Fordi selvom I måske ikke lige kan forstå alt, hvad han siger, så kan I jo stadig godt lige følge med i, altså se på, hvad han gør.